så tænker jeg ikke, at det er opera, du sætter mest på anlægget. Nej, det må jeg ærligt indrømme. Det er ikke noget, jeg sætter på og lytter til derhjemme, men jeg har været i operaen og set stykke, og hvis der en gang imellem lige er noget i fjernsyn, synes jeg, det er meget spændende lige at se, at det er meget dramatisk. Ikke? Men for mig, hvis jeg sådan skal tænke på, hvem er det, der lytter til opera, så er det sådan nogen, der sidder med teaterkigger der, ikke? På sådan nogle velurrøde sofaer, ikke? Ja. Ofte er en lille smule ældre måske, og sidder med briller og har set det stykke før, og sådan har alle mulige noter om det på en lille blok. Det tænker jeg i hvert fald. Altså dem tror jeg også, der findes. Helt sikkert. Ja. Men faktisk så er det måske lidt fordomsfuldt, det her billede. Ikke? Det tror jeg helt sikkert, det er. Og netop også derfor, så er der i den her uge Copenhagen Opera Festival, eller det vil faktisk sige, det starter fra på søndag. Og så kan man altså komme ud og ved selvsyn opleve og selv høre, hvordan den her opera lyder, når den bliver sunget, som den skal. Og det er jo altså ikke kun i de fine steder. Det er også bare på cafébord og bænke. Lige præcis. Og så er det altså heller ikke kun de gode gamle stjerner, som er til stede ved sådan en festival. Det er faktisk også morgendagens operastjerner, eller dem, der drømmer om at blive det. Og deriblandt er I to, Laura Meyer og Fridtjof Fuglesang. Fantastisk navn til en operasanger i øvrigt. Ja. Tak. Og så kan jeg lige byde velkommen også til Michael Bojesen. Godmorgen. Du er jo direktør for Copenhagen Opera Festival. Og hvis jeg lige starter med jer, så nu hører de måske lige, hvad Mikkel forestiller sig om, hvem det er, der egentlig kan lide opera. Han tænker, det er ældre mennesker, der sidder med en gammel teaterkigger, der har noter og har hørt de forskellige operaer 100 gange før. I er jo ikke ligesom dem, der passer ind i den her målgruppe. Hvorfor er I egentlig forelsket i opera? Altså forelsket i opera, fordi det er en kunstform, som kan noget for alle sanser. Der er skuespil, der er musik, der er sang. Der er ligesom noget, som alle, synes jeg, kan relatere til, eller hvor man måske kan føle noget, når man hører på det. Så, ja. Fridtjof, hvad var det, der tiltrak dig ved opera? Ja, det er nok det at se, hvor meget man kan opnå ved stemmen i sig selv, som jeg synes er enormt fascinerende. At en mand alene kan overdøve et helt orkester i en operasal, det synes jeg er enormt spændende og enormt fascinerende, at man kan det, uden at få mikrofon på. Så det tænder mig enormt meget at kunne opnå det på et tidspunkt. I er henholdsvis 19 og 24 år gamle, og I er altså i gang med den proces, det er at forhåbentlig blive operasanger en dag, fordi det tager åbenbart mange år, sådan som jeg forstår det i hvert fald. Michael Bojesen, jeg har jo altid tænkt det her med, at hvis bare man har et talent for det, så kan man gå i gang, og så må det jo være talentet, der sørger for, at man opnår sin drøm. Men med opera, der forholder det sig lidt anderledes, eller hvordan? Ja, altså det er jo klart, at talentet skal være der, men så mange andre ting, så er der jo en masse håndværk forbundet med det. Og det at være operasanger, altså at nå det der, det er jo simpelthen sådan en højt specialiseret kunstform, så det kræver mange års meget hårdt arbejde, meget fokus for overhovedet at opnå det, netop som Fridtjof siger, blandt andet jo altså at kunne overdøve et helt orkester. Det er stemmen, det er kroppen i sig selv, som skal udføre det her. Og det kræver altså bare en meget, meget lang årrække træning. Og det, der er interessant ved det, det er, at selvom nu Laura, som er 19 år, faktisk har et kæmpe talent og har en fantastisk flot stemme, så ved hun strengt taget ikke, om hele det her arbejde, koncentreret arbejde i de næste 10 år, om det overhovedet bærer frugt, fordi hun er meget afhængig af hele hendes krops øvrige udvikling. Hun kan selvfølgelig ikke træne på det, hun kan ikke forcere det, så det er kroppen selv, der ligesom bestemmer, hvornår er du klar til det her. Det er meget interessant, men det er også en enorm sats, som de her to unge mennesker gør. Jeg ser ikke en investering, I har gjort der, uden at vide, om I så ender med at høste det, I håber på. Hvordan mærker I, at det kræver rigtig hård træning? Ja, altså der er meget selvdisciplin i hverdagen. Virkelig meget. Altså du skal virkelig øve meget. Hver dag gerne. Og så er der mange ting, du ikke kan gøre på samme måde som andre unge mennesker måske. Du kan ikke drikke dig hegnet hver weekend og ryge og alle sådan nogle ting. Men det gør heller ikke noget. Altså fordi vi brænder for det, og det er skønt at virkelig gøre alle de ting for at nå sit mål. Og så er der jo også den her fysiske træning. Jeg ved, at crossfit, det er ikke så godt, men svømning, det er rigtig godt. Det må man gerne dyrke. Og hvad er det ellers for fysiske, øvelser, man skal gøre? Altså det er meget vigtigt at være i form, når man synger. Simpelthen fordi det er hele kroppen, man bruger til at få den her store lyd ud. Men der er også nogle ting som at løbe i frostvejr, som er helt forbudt. Fordi der simpelthen kommer kold luft ned, eller styrketræning, hvor man spænder hele kroppen op. Det må man heller ikke, fordi så får man sådan en meget hård lyd også. Så der er simpelthen alle mulige regler for, hvad der er godt og dårligt, men det er rigtig godt at være i form, når man synger.
Så det er I selvfølgelig. Fridtjof, du er næsten nødt til lige at give os en lille smagsprøve på, hvordan det så lyder, når du synger. Ja. Non siate ritrosi, occhietti vezzosi, tu lampion morosi, vibrate un po' qua. Sådan der. Wow, der bliver klappet herude, det forstår jeg godt. Tak. Ja. I læser jo altså begge to og studerer for så forhåbentlig at blive operasanger, men det der, det ser jo legende let ud. Altså, hvorfor er du ikke operasanger allerede? Jamen, der er lang vej nu. Selvom det lyder let, så tænker man stadig over, hvad man mangler af teknik for at kunne blive den bedste. Og vi er jo stadig meget i begynderstadiet. Så der er altid noget med at tænke på vejrtrækning og klang og teknik. Sidder det hele, som det skal i forhold til hinanden. Får jeg nu den rigtige lyd ud, som jeg gerne vil have. Så det handler meget om at få de her aha-oplevelser gennem hele ens oplæringsperiode. Så man pludselig finder ud af, nu finder jeg ud af, hvordan jeg skal få den lyd, og hvordan jeg skal få den klang. Og det tager jo lang tid. Man skal måske også huske, at der plejer at stå et orkester på 40-50 mænd, som den her sanger skal overdøve. Ja. Så lyden her er ikke helt lige så stor, som den forhåbentlig bliver på et tidspunkt. Når I engang er færdigbagte sangere. Ja. Laura, du er 19 år gammel, så det betyder, at du faktisk er lidt for ung til at give dig i kast med sådan den helt store opera endnu. Men du vil gerne give os en lille smagsprøve på en lead. Må vi prøve at høre? Ja. Was ist seliger, saget an, da sie die weite Flur preist. Ej, det lyder smukt. Og man bliver helt betaget. Altså, tænk, der kan komme alt det lyd ud af jer. Michael Bojesen, det her med at selvfølgelig have talentet, som Laura og Fridtjof har, det er jo så den ene ting, du forklarer om. Men hvad er det så, man gør for at ligesom blive ved med at udvikle det, og så en dag forhåbentlig blive operasanger? Jamen altså, som med så mange andre ting, så er talent mange forskellige ting. Talent, jeres stemme skal være der. Altså, du skal have materialet, du skal have musikaliteten, det er klart. Det har vi slet ikke været inde på. Det er hele den måde, du former det der, have fornemmelse for musikken. Men du skal også have et talent for virkelig at ville det. Altså, når nu de er færdige, og man bliver aldrig færdig som operasanger, man udvikler sig hele tiden, men om 10 år måske, ikke? Så står de der, så er de i konkurrence med tusindvis af sanger, som kan det samme. Så skal de altså også have det talent, at de virkelig gerne vil det. Der er også den psykiske side af det. Det er enormt, det er jo virkelig grænseoverskridende at synge, stille sig op. Når du synger, så er du i kontakt med hjertet. Det er din direkte kanal. Du stiller dig op og blotter dig. Og være klar til at synge for folk og blotte din sjæl. Det er der mange, der har talentet og synger fint, men som psykisk synes, det er meget grænseoverskridende. Så der er mange ting i det her, og du skal virkelig ville det. Men jeg fornemmer ligesom, at den motivation, den har I hvert fald, og vi håber selvfølgelig at se jer på de store scener en gang i fremtiden. Og lige her i den nærmeste fremtid, der kan man jo så opleve jer til Copenhagen Opera Festival. Hvis man er her i Københavnsområdet, så optræder I ved Torvehallerne på Nørrebro på torsdag kl. 15. Det skal I selvfølgelig have pøj med. Og så er der altså i øvrigt Opera Festival i hele København fra på søndag. Tak for jeres besøg, alle tre. Selv tak. Sommeren er typisk det tidspunkt, hvor vi går og drømmer om at gøre noget helt andet med vores liv. Derfor så har vi i løbet af sommeren her i Godmorgen Danmark besøg af forskellige danskere, som har gjort noget ved det, gjort alvor af det og har forfulgt deres drømme. Om lidt så får vi besøg af en mand, som de fleste nok husker som tv-verden bag seersucceser såsom Mandagschancen, Hvem vil være millionær og Hit med sangen. Men så